Hej med jer. Jamen, vi har anden juledag 2023 nu, og alting er tødt op og frostfrit, og der er grøn græs og regnorme. Og lige om lidt, så bliver der frostvejr igen. Jeg kan nemlig se på vejrudsigten, at lige efter nytår, så lover de massiv frost, og formodentlig noget, der kan komme til at vare i lang tid. Og så er der altså ikke noget, der er ret meget mere effektivt at fiske med end regnorm. Så jeg vil lave min egen lille ormegård, så jeg har friske regnorm i hele frostperioden. Så se med her og se, hvordan man gør. Når I skal bruge regnorm, så er der selvfølgelig rigtig mange måder, I kan komme til dem på. Den, som de fleste kender, det er bare at grave dem helt almindeligt i jorden. Eller endnu bedre i en kompostbunke, som jeg vil gøre lige om lidt. Alternativt, det er at lyse dem om natten. Altså en times tid efter solen er gået ned. Når der er fugtigt og mørkt udenfor, så gå ud med pandelygten lys ned på græsset. Det er den allernemmeste måde at finde regnorm på. Og I kan se linket under videoen her til, hvordan man lyser regnorm. Det er mega nemt og mega spas. Og det er virkelig effektivt, og så kan man selv tage de orme, man synes i størrelse, der passer til det, man skal bruge dem til. En anden metode, jamen, det er at ruske lidt i græsplænen. Regnorme, de kan nemlig overhovedet ikke lide, når det ryster i jorden. Så kommer de nemlig op, så det kan vi lige udnytte. Det vi gør, det er, at vi tager en spade, man kan også bruge en greb eller en skovl. Det er sådan set lige meget. Så stikker man dem godt ned i jorden. Graver den ned. Og jorden skal selvfølgelig være dejlig våd. Nu så er jeg kommet langt nok ned. Så stopper man bare sådan her. Og det bliver man så bare ved med. Måske i 1-2 minutter. Og så skal man holde øje med græsset sådan en radius af en 2-3 meter. Fordi i første lille stykke tid, jamen der sker der sikkert ingenting. Men inden man ser sig om, og I må gerne ruske hurtigt, så lige pludselig begynder det at pible op med regnorm omkring jer. Nogle steder er det selvfølgelig bedre end andre, men generelt kan det her gøres på alle græsplæner. Vupti, her kommer der en. Vupti, vupti. Der var der en stor fed orm til ormegården her. Det er lidt tålmodigt arbejde det her, men det er egentlig ikke så hårdt. Bare stå og svinge den her frem og tilbage. Åh, oh, der var en mere. Stor fed base. Up. Sådan der. Så skal vi have etableret den her ormegård. Det er altså en helt almindelig 20 liters band, jeg har købt i byggemarkedet til 20 kroner. Man kan også bruge en balje, man kan også bruge en almindelig gulvspand. Der skal ikke være hul i bunden. Og vi skal egentlig bare have fyldt den godt op her. Det første vi gør, det er at komme en... der fulgte den af en regnorm med. Det er jo ikke så tosset, for det skal vi også bruge. Men vi fylder simpelthen lige sådan en 8-10 cm jord i bunden af spanden her. Derefter så kommer jeg et par håndfulde visne blade i. Man kan også bruge vådt avispapir, men det her det er lige så godt eller endnu bedre. Så kommer jeg lidt jord oven igen, cirka 5 cm. Og igen en god håndfuld blade. Så snupper vi lige en gang jord igen. Om det er kompostjord eller almindelig jord, det gør ikke så meget, for det er bladene. Og der var en stor fed regnorm igen. Det er dejligt. Sådan der. Så er jo ormegården faktisk klar nu. Det der er nu her, det er, at vi har lavet sådan en form for sandwich, kan man sige her. Og det eneste, der er vigtigt, det er, at den her bliver holdt fugtig. I skal altså ikke hælde vand ned, så der står vand nede i bunden af den. Men I skal bare lige holde sådan lidt fingerfugtig her. Og det vi så gør, jamen vi skal egentlig bare til at have fundet en regnorm. Jeg har været så klog at etablere en kompostbunke her i sommer. Hvor jeg har smidt blade og lidt rådne æbler og sådan nogle ting om i. Så det er ret nemt at finde regnorm her. I skal selvfølgelig tage de regnorm, som er, kan man sige, hele. Altså det vil sige, kommer I til at hugge dem over, så lad være med at bruge dem. Og alternativt er det her med at gå ud og finde dem om aftenen, om natten, ude på græsplænen, hvor de ligger helt frit på græsset, hvor man bare kan finde dem. Alternativt jo ruske med spaden, som I også har set. Der er masser af måder at komme til, masser af regnorm på. Men sådan en kompostbunke her, der går det rigtig nemt. Problemet er nemlig bare, at når frosten kommer, jamen så fryser kompostbunken jo til, og regnormene går længere ned og graver sig ned, længere ned i jorden. Nogle regnorm graver sig 3-6 meter ned faktisk. Så er det altså ikke nemt længere. Jeg finder så lidt forskellige størrelser, og det er fordi, at hvis jeg skal fiske efter småarter, småarbor, skaller og specialarter, jamen så er de små orme jo selvfølgelig bedst. Er det nogen store arbor eller en øde eller et eller andet under isen, jamen så er det jo selvfølgelig de større regnorme, jeg går efter.
Når det er sådan, at jeg har fundet nok orm, og det jeg plejer at finde, jeg plejer til sådan en spand på 20 liter, der plejer at finde sådan mellem 50 og 100 regnorm, det kan der nemt være der i. Så er det vigtigt, at man bare smider ormene ned i spanden, så de ligger så oven på jorden. Fordi så er det nemlig sådan, at de orme, man er kommet til at skade, eller ikke har det så godt, de kravler ikke selv ned i jorden igen. Dem, der er friske, de graver sig selv ned. Når de gør det, jamen, så er det bare at lade dem være i fred, passe sig selv. Og når man så har brug for nogle regnorm, så smutter man bare ud og ældrer lidt rundt i sin ormespand. Så har man en frisk orm. Ej, der er masser her. Det vælter op. Så er vi lige ved at være der. Jeg har nok efterhånden fundet en 50-60 regnorm. Og jeg har lagt dem her i, hvad hedder det, toppen af spanden hernede. I kan se, at de fleste af dem er allerede begyndt at grave sig ned. Og dem, der altså ikke graver sig ned, de bliver kasseret og lige smidt væk, så de ikke ligger og forpester det andet og rådner. Og det her, det passer bare sig selv. Det her, det kommer bare til at ligge, stå ude i garagen. Hvis der bliver meget hård frost, smider dem ud i mit redskabsrum, hvor der lige er et par plusgrader året rundt. Og ormene, dem vil I ikke komme til at se, for de ligger nede i varmen og hygger sig hernede mellem bladene. Og de er masser af mad. De er jo bladen dernede. Og hvis man lyst, så kan man lige ryse en lille smule overskydende kaffegrums eller andet dernede, eller smide lidt flere blade på senere. I skal bare lige huske en gang, at vi stikker fingeren ned og rode op og lige tjekke, er jorden blevet, er den fugtig? For ellers så kan regnormene jo godt synes, det er lidt træls. De skal være fugtige hele tiden. Så kommer de lige ind og står i redskabsrummet her og hygge sig. Så er de klar til, når den hårde vinter den kommer igen. Ja, så er regnormene sikret til den næste lange frostperiode, så vi hele tiden har noget på lager. Alternativet er at bruge guldvorm eller et eller andet, men regnorm, dem har vi altså styr på nu. Har I ikke en garage eller redskabsrum, så er en cykelkælder eller andet, bare det er frostfrit, glimrende. Stuetemperatur, det er lige varmt nok, så kan de altså godt få det lidt skidt. Måske heller ikke så sikkert, at konen synes, det er fedt med regnorm ind i stuen. Men nu har jeg om det på plads. Husk at finde dem nu her, inden frosten kommer. Det gør den lige efter nytår. Så se at komme ud og få fat i nogle regnorm og få lavet nogle ormegård. Rigtig godt nytår og knæk og bræk.